Vælt. Skal jeg prøve at skubbe til ham, når du kan se det, sådan ikke på armen med? Ja, gør det nu. Du kan jo ikke se ham. Han begynder nu ikke på sig igen. For jeg har det bare dårligt. Jeg har det sådan, jeg tror det var bare ikke ordentligt lavet. Det ligger bare virkelig klamt i maven. Og nu er det nok godt, jeg kun fik en. Vælt! Vælt! Hvad har du gang i? Ja, det ved jeg godt nok heller ikke. Der! De ved, man vælter lige der er Nu vælter han. det er en urodet Christine. Nej, det er ikke med. Kom med. Der. Det er så cyklist. Ja, for helvede, dreng. Du gjorde det én gang. You can do it again. Nu begynder jeg at klappe med foden. Så vi kan klappe med din fod. Jeg er i live. Nej, jeg er i live. Ej, vi får ham jo ikke med. Nej, sådan her. Der er noget ryg i ham. Okay, han er bare spasser. Jeg har lyst til at gå derover. Jeg har altså kun 6 minutter. Jeg tror, det går sådan. Stop, nu er jeg film. Prøver de at tage penge for ham? Nej, det kunne de da ikke finde på. Hvis de gør det, så går vi altså over til ham. Det ligner Christoffer. Vadum. Ej, det gør det ikke. Stop filmen. Stop den. Stop den, take it from me, he's a close. Stop. Kigger du det igen? Ej, hvor er det sådan for ham. Det er mega ondt, min mor, hun er jo vågen, da jeg kommer hjem. Ja, det er mine forældre også. Han svarer åbenbart ikke. Enten så er han gået i seng, og så synes han, det er svært at svare på. Men jeg gider bare næsten ikke. Det er bare, når man møder